lytter til lydene omkring jer. Det kunne være en bænk, der knirker. Det kunne være vinden. Men det er alt sammen lyde, der er omkring jer. Inden i jer er der helt stille. I skal lytte til den her stillhed, der er inde i jer. Og ud fra den her stillhed, langt væk fra jer, kan I høre en lille bi summe. Den er langt væk, men I kan godt høre den. Den her bi, den begynder nu at komme tættere og tættere på jer. I hører ved, at den bliver langsomt, kraftigere og kraftigere. Og nu er den faktisk kommet helt tæt på jer. Den her bi, den er lige i ansigtet på jer. Eller måske er den i dit hår. Måske kan du høre den mere i dit højre øre, men bien er nu helt tæt på jer. Bien flyver væk igen. Og jeg åbner øjnene. Og ud fra A på et stykke papir skriver I lidt om, hvad I hørte. Det er ikke så vigtigt, hvad I skriver, bare et eller andet om den oplevelse, I lige har haft med den her bi, I hørte. I har en minuts tid til at skrive. Og I runder langsomt af. Så lukker vi øjnene igen. Og vi vender tilbage til den her stilhed, der er inde i jer. Der er lyd omkring jer. Det er okay. Men inde i jer er der helt stille. Ud fra den her stillhed dukker der nu en lang tone op. Det er en lyd, der sådan set kan blive ved for evigt. Den bliver måske kraftigere. Den bliver måske lidt svagere. Den forandrer sig måske. Men den kan blive ved for evigt, den her lyd. Og lyden forsvinder igen. Og i stedet for dukker der nu en godnatsang op. Og I lytter til den her sang. Måske kan I genkende stemmen.
Michaels egen stemme. Og vi åbner øjnene igen. Og ud fra B, så skriver I, om I hører det den her gang. Der er et eller andet, I hører det. Vi runder langsomt af igen med at skrive. Og lukker øjnene igen. Og vi vender tilbage til stilheden, der er inde i os. Og nu tager vi vores indre øre, tager det ned i jorden. Langt ned i jorden. Og jeg opdager nu, at I befinder jer inde i en gletsjer. Måske kan I høre et stort stykke is løsrive sig og falde ned i havet. Måske kan I høre en drøm. I lytter til den her gletsjer, I befinder jer inde i. Nu tager vi vores øre igen og løfter det langsomt op fra gletsjeren. Stille og roligt. Men vi bevæger os op mod overfladen igen. Og nu er vi faktisk kommet ud af gletsjeren og står nu på indlandsisen. Og I lytter til landskabet her. Måske I hører havet. Måske I hører et dyr. I lytter til det her landskab. Øjnene igen. Og ud fra C skriver I om, hvad I hørte i gletsjeren, og hvad I hørte på indlandsisen. Langsomt af. Så lukker vi øjnene for sidste gang.
Den her gang vender vi straks tilbage til indlandsisen og lytter til landskabet der. Men I kan nu høre, at der er nogen på vej hen til jer. I kan høre, at der bliver sat aftryk i sneen. Og foran jer står der nu en grønlænder. Grønlænderne begynder at snakke til jer, men det er på grønlandsk. Så I forstår det ikke. Men I lytter til sproget. Hvordan lyder grønlandsk? I lytter måske også til stemmen, tonefald, eller lægger mærke til ansigtstrækkene, men I lytter til sproget. Hvordan lyder det? Pludselig så skifter det, og I kan forstå, hvad der bliver sagt. Hvad er det, der bliver sagt til jer herude på indlandsisen? Det sidste, der sker, det der bliver begyndt, det er sunget en sang, en grønlandsk sang, som I lytter til. Nu forlader vi indlandsisen og vender tilbage til stilheden, der er inde i os. Og der dukker en ny, uendelig tone op. Og jeg bliver opmærksom på, at alle i det her lokale også lytter til en tone inde i sig selv. Og jeg forestiller jer, hvis der sad en højtaler i os alle sammen lige nu, der spillede den tone. Hvordan vil det lyde i det her lokale? At alle toner på en gang. Og vi åbner øjnene, og ud fra det, så skriver jeg om jeres møde med dem, der bor på indlandsisen. Stille og roligt af med at skrive. Så vil jeg gerne have, at I to vender jer mod hinanden. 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 Og Oliver, så tænker jeg, at du kunne måske sætte dig på foran. Og i det her par, så går jeg nu igennem, hvad det er, I har skrevet ned.
hvad det er, I har hørt. Snakke om. Men nu er det godt.